Hej alle sammen, velkommen til video. Jeg er Nomatica. I dag spiller vi Overwatch. Og jeg er rigtig glad for at spille Overwatch, fordi at Overwatch det er et af de sjoveste spil jeg har. Så kan vi ikke bare komme i gang? Jo. Nå, endelig virker det. Og det er fordi jeg har prøvet at optage et par gange i Overwatch. Men nu virker det endelig. Tusind tak, OBS Scots. Nå, så vi spiller en Legion Tower. Ej, jeg skal lige have min settings. Nej. Nå nej, det må jeg tage. Den næste. Så. Burde vi snart komme ind? Ja. Jamen, så spiller jeg da lidt. Ej, hvad har jeg lyst til at spille Zarya? Okay, spiller vi Zarya. Godt. Og hvis I ikke kender Overwatch, så er det okay, jeg kan ikke klare mig. Jeg kan ikke klare det her. Sådan. Det var bedre. Så kan jeg høre, hvad jeg selv siger. Okay, kom så. Let's go. Vi straks one. Ja, jeg er russer nu. Nej. Give me another shot. Jeg spiller aldrig som Zarya, så jeg skal lige. Og jeg har min barrier. Jamen det her, jeg skal lige vende mig til det. Lige vende mig lidt. Ja, jeg kan ikke. Nej, jeg skifter. Det er diva-tid. I played to win. Nu er jeg fra Korea. Der er på hele. Get it. Yeah. Ejecting. Nej. Jeg skifter lidt, fordi jeg skal lige se hvad jeg er i dag. Så nok en Reinhardt. It's gonna make you feel better. I what? Vi har en Roadhog, så ikke? Så gør jeg irriterende. I will protect the innocent.
Get wrecked. Okay. Jeg skal lige vende mig til det. Okay. Så spiller vi ikke Pharah, vi spiller Tracer. Tracer her! Cheers, love! Der kan man se! Jeg drikker lige lidt, jeg drikker bare vand. Ja. Er det Miguel? Ja, sådan. Jason, du går nok af. Round 2. Okay. Jeg tror lige, det var inde på mig. Nu vil sige. Kustrás. Let's try it. Ja, så var det, ja. Ja, det gjorde det. Ja, det vil jeg gerne, nej, men altså. Here you go. Well, yes. I have spotted the enemy. Sorry, no. Nej, jeg går ind og tænker den, jeg går. Nej, den er den. Ja. Ja, når jeg... Hvad level er teamen? Okay, ja, Reaperen han er også en stjerne. Han er en guld medalje, han har en stjerne. I'm der en hero. Critical døller. Hvor nu? Han får mig ikke engang. Ja, så kan jeg se for mig. Og så giv ham der blokker. Okay. Men det bliver 2 runder. Jeg spiller 2 runder. Så jeg lever faktisk lige nu. Prøver jeg bare at finde et bedre game. Ej, men altså, det må jeg undskylde, men altså, ja, de er ret gode dem der. Ja, så kan I se, at jeg er kun level 33, ja. Det er det sidste. Jeg ved ikke.
Ja, jeg er ret god med sådan. Nej, den jeg er bedst med, det er Junkrat for tiden. Jeg ved hvad jeg siger, hvorfor tror jeg ikke Junkrat? Og hvis vi spørger om Skype og sådan noget, så det er ikke sikkert, men altså måske nogen af jer. Vi siger fra Juelsminde til Horsens, så ja, men altså ikke fra København, og så nej, fra Juelsminde. Vi fra Juelsminde af, og så over til en by, der hedder Glø. Eller fra Juelsminde til Snaptungen af. Så ja, så kan vi ikke være venner på Skype måske. Nå, så er det bare at vente. Jeg ser mit eneste legendary skin, jeg har fået en kasse. Et Symmetra skin. Jeg er også mega glad for det, ikke? Jeg håber I kan høre, at jeg er sarkastisk, for altså okay. Fordi jeg hader det her skin. Altså det er flot, men altså come on. Et Symmetra skin. Ej, men hun har sådan nogle sweet skins, som er. Nå. Jeg spiller Ball Sky og Industries, så. Ja, skal vi kigge? Okay, vi defender, så. Ej, jeg har bare så meget lyst til at være Junkrat. Så går jeg også Junkrat. Hvis jeg har lyst til at være Junkrat, så går jeg Junkrat. Jeg skal med Junkrat skills tilbage igen. Jeg tror ikke, jeg kan have Junkrat nogen mere. Ej, okay. Bare for dig, for som mig. Ja. What are you? Jeg tager det andet health. Full health, det er godt. Altså, jeg har en granat launcher. Jeg skal lige se det der. Okay, så jeg slår den faktisk bare ned. Whee! Jeg måler lige. Der vil jeg lige min voice. Og det er faktisk den originale. Nå, okay, jeg synes lige det lød som en farve. Og ja, vi ved det ikke. Sorry. 2, 1. Hvad er det gør? Så ved vi det, de kommer derfra. Gedrückt. Push off. Okay, jeg virkelig den med her. Damn. Jeg får den med en. Okay. Smut. Og ja, jeg kan godt skyde, mens jeg er han så. Oh. Jeg har så lavet mæssigt lidt. Okay. Yes. Nej. Laver de pushen, det var perfekt push. Nej. Ja, yes. Kids on chicken. Yes, kan du dum. Okay.
Yes, tak Bulldog. Revenge me! Revenge me! Okay, det kan godt være, der ikke kommer så meget kommentarer ind over det, men altså... Hvor meget kan man sige? Nej, men altså... Og hvorfor... Jeg kan også godt være Junkrat. Anyone want some barbecue? Ja, jeg elsker hans australske accent. Det er en af grundene til at spille Junkrat. Ja. Det er ikke fordi jeg er dårlig med ham, for jeg er faktisk pro med ham. Jeg er en pro Junkratter. Jeg kan også get mange... Hvorfor bouncer du ikke den vej, jeg vil have dig til? Jeg vil have dig til at bounce den vej. Og så ser vi det. Ej, hvor jeg hader den Hanzo. Jeg gør. Så kartoflen og sker. Blow it up again. Jeg tror de har ændret på hans voice line. Okay. Ha, gedrekt. Nu er det til at fucking bare få den her så. For fanden, det er en Hanzo. Hey, hvor galt. Jeg er dog. Ej, hvor jeg holdt den godt tilbage. Jeg tror, jeg går lidt attack mode nu. Nu går jeg så ud, nemlig. Så tak. De dobbeltultede os. Hvis de vil have Hanzo, så skal jeg give dem Hanzo. Nu bruger jeg dem. Kom under. With honor. Redemption. Ej, så ultede mig. Du ultede mig. Forget it. Ah. Yes, get right til mig. Ej, bare hold den lidt endnu. Hold den. Hold den, please hold den. Hold den, nej. Hold dem. Okay, walk out again. Tomteldummer Sadia. Det er også perfekt at spille Sadia. Ej, vi tager hele matchen. God play of the game. Okay, de ultede os alle sammen. Self-healing. Everyone blænder mental kill. For life, bro. Excellent. Jeg hader bare Zenyatta. Han er bare mega irriterende.
Men det var all heroes. Nå, okay. Har du lyst til at tage en til? Har du lyst? Sikker? Hvis vi er attacked, så tager vi en til. Ja. Jeg var heldig, hva'? Så Reaper, ja. Det er ham, har jeg også nogle skills med, ja. Vi har nogle tank heroes og nogle healers. Er det en tank hero eller healer? Understood. Reaper here. Ja, jeg kan også lave Reaper. Reaper voice. Ja. Okay, vi har faktisk... ham der Kenshin, han er god. 2 stjerner, 2 stjerner, 1 stjerne. Okay, jeg er bare den lowest på vores hold. Hvis I vil have facecams, så giv mig nogle subs. Jeg får 100 subs. Eller bare 100 visninger. Så får jeg facecam. Det lover jeg. Ikke når den rammer, men så har jeg mit ord på, at jeg får facecam på. Altså lige nu der har jeg ikke facecam til min enten skærm eller min PC. Fordi altså, så er der også det sjove med mit setup, at faktisk har jeg bare en skærm sat til en bærbar. Så jeg så lige hvad jeg lavede der, det var den der. Og det er faktisk, så reloader du faktisk hurtigt. Altså. Ja. Okay. Hader dig, Torbjørn. Hey, Joe. Yes, jeg fik ham. Okay. Den der Hanzo, han er god. Okay, det der, det er en god Hanzo. Jeg er godt klar, jeg døde til ham. Enemy turret destroyed. Vi har en symmetry, ja, det var også turret. Og må vi med? Du det se. Take right. Jeg hader den der Hanzo. Hvorfor skulle han også lige se mig? Bjørn. Altså, jeg kunne... Så er det der diva med den der pil i benet. Fuck, jeg har ikke min spray nu. Jeg har en cute spray til Reaper, det er jeg glad for. Jeg havde engang en cute spray til Reaper som en skybiker. Yeah, from the shadows. Indeed. Oh, get there, cancel. Det er en fucking turret. Knight. Hvis du vil have McCree, så laver vi da en showdown. Jeg er med på at lave en showdown. Benson Sylph. Jeg har også nogle McCree skills. Nemlig. Hvorfor skifter jeg altså? Jeg plejer ikke at skifte så meget, men altså. Så lige der. Fuck! Sorry. Rachel lige over hans søn. Foran mig med sin fucking bil. Yes, vi har en teleporter. Take back. Vil du have en showdown, hva'? Vil du ikke have vores showdown? Ja, så fik du vores showdown. Okay. I guess Roadhog kan være den showdown. Hej snart, hej nu. Hej, jeg glæder mig til at nej. Jeg var også teleporter. Jeg skal også teleporter. Hvor er teleporter offline eller hvad? Ej, hvad der sker med vores teleporter? Ja, kom så.
Han hegnede mig. Like 17 dudes. Han havde den hegn. Han havde bare, han ville bare fyre den der hegn af. Okay, glem det der med hegn. Hvis du vil flashe, dig. Altså, jeg kan godt sagtens lave et showdown. Jamen helt tak. Ha. Det er direkt. Nu har jeg min high noon. Naha, moonstream. Ej, jeg skal lige sige det der, okay. Så jeg roller. Så flasher han mig, okay, han one-klipper mig. Ready. Ja. Okay, godt. Shall we wait? Skal vi vente? Ej, jeg fyrer mit hegn nu af, så snart jeg kan. Glem det. Nej, fuck det der, det var en... Jeg havde dem i en masse sites. Nej. Så Wariho Watak. Jeg skal give dig din egyptiske lille røvhul. Yes, the dragon consumes you. Nej. Senjanya. Og det lyder noget sjovt. Jeg havde faktisk en gang Platinum Gaming. Jeg var ikke spor. Jeg var ikke nogen til ligesom jeg har næsten ikke nogen subs. Kom så op. Haha. Nu hjælper jeg. I fucking found the tragic guy. Then well, that's what I've. Ej, den der turret, den kommer her. Nå, men i det mindste, nu er det tid til Widowmaker. Ja, okay. Jeg skal nok få den turret, fordi jeg kan af. Okay. Nej, den bliver faktisk til en sniper rifle. Okay. Nu er jeg klar. Så er jeg klar til at one shot. One kill. Nej, det var ikke det, jeg skulle til. Kom så. Kom nu op. Jeg skal aflevere til en turret. Ja, den har faktisk lidt sådan en af den der. Yes! Dobbelt det. Jamen, de har det der med alergikeren. Okay, godt. Her er jeg. Men Widowmakers ult, jeg vil sige, det er ret ubrugeligt. Jeg har en ven, som siger sådan,
du skal have den der Widowmaker, Hans. What? Kom her. Now hold on. Yeah, good rich. Emotes. Ja, Iron Watch der. Lamala, må jeg sige. Nå. Men det bliver den her video. Det var faktisk på vores hånd. Det der må. Senjana. For det er næsten halvdelen af vores teams. Det er godt. Og jeg må leave nu. Vi ses senere. Og jeg skal lige vise jer først. Jeg skal lige vise jer noget. Det her skin. Det hvis Blizzard de ser med. Så kan vi lige få det frem. Det er ikke det der. Jeg prøver lige at gå ind. Og så tilbage til skins. Det var at man kunne sælge dem her. Sælge skinsene. Det var rigtig dejligt. Og så få det til hele tilbage. Ja, det er noget der vil være dejligt. Nå. Men peeps. Vi ses senere.